Du siger bare til, hvis du vil have hjælp af Alien Gamings. Hjælp! Mangler du også noget mega mandigt i dit liv, så hop ind på denmandighjælp.shop og få dig en hoodie, t-shirt, plakat, mussemotte eller en dejlig taske. Du kan også få solbriller. Og det var ind på denmandighjælp.shop. Hey allesammen, det er den mandige hjælp her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige her på kanalen. I dag skal vi spille Roblox med Comkeen. Comkeen, jeg har ikke engang fortalt, hvad vi skal spille. Har du allerede smidt en atombombe, eller hvad? Jeg har også nogle guns. Nej, jeg har kun én gun. Giv den her video et like, hvis I synes, at Comkeen, han gør det godt. Han gør det godt. Han gør det godt. Okay, jeg bruger alle mine penge på det her, Comkeen. Er du klar? Er du klar? Okay, jeg er klar. Den der. Ah, det er Rambo. Det er Chuck Norris. Åh, hvad er det for en? Har du set den her, Comkeen? Okay, den er efter mig, Comkeen. Hjælp mig. Den er efter mig. Jeg hjælper. Ja. Skyd den i? Ja. Okay, jeg skyder den selv. I er totalt ubrugelig. Der fik jeg 1000 monies. Okay. Jeg er meget spændt på den her nuke herovre, ikke? Meget spændt. Vi ved ikke, hvad den gør. Countdown, den er gået stå på en. Hvor står nu? Åh, jeg kan trykke på den. Jeg trykker på den. Sådan. Okay. Hvad sker der lige nu? Jeg satte en atombombe afsted. Jeg okay. Så ikke noget. Har den gjort noget? Ja, jeg sendte den ind til midten der. Åh, det er nice, det der. Fik du penge? Ja, nu har jeg 10.000 penge. What? Hvordan? Okay, rolig. Det er mig, der har sat den. Det er mig, der hvordan gør man? Nu skal den lige lade op igen, jo. Hvor kan du se henne? Hvor lang tid den har sådan noget? Kan du ikke se, det står på den? Der står countdown, og så er der tal på den. Hvorhen? Nej. Nu er der en countdown på. Nå, den skal være på din grund. Okay, det er derfor. Okay. Jeg tæller, du kan sætte din egen på din egen grund, så. Det er det også gjort. Kan jeg sætte nogle flere? Jeg kan kun have en. Har du set min her herovre, Comkeen? Har du set den? Jeg vil også. Hvordan får jeg sådan her? Så skal du købe den. Og lad os se, de her køller herovre. Der er æder med køllefest, Comkeen. Skal der... hvad er det der? Der er kæmpe spøgelse. Der er dips på den. Nå, du har brugt... Du fik de der 10.000, eller? Ja, den har jeg brugt. Det er spøgelse af mit. Sådan, der fik jeg 2100 for nagtig spøgelse der. Ja, tak. Hov, der er det der blot mod nu, så hvis vi smider en atombom, tror så ikke, vi får mega meget stof. Jeg tror, vi får mega mange penge. Du skal ikke skyde på min nuke! Nej! Hvis jeg mister min nuke, så mister du... Okay, du skal ikke skyde på mig. Du skyder på min nuke! Nej! Sådan. Nej. Nu laver jeg en anti-Comkeen-mur. Er det dig, der giver mig penge? Jeg ved ikke, hvordan du får penge. Jeg gik fra hvad? 10.000 til 90.000? Hvordan har du fået 90.000? Havde du også det ved jeg da ikke, du... Nå, alle mine tårn forsvandt, okay. Det var derfor, der var nogen, der... Har du solgt dem? Jamen, jeg troede, jeg kunne få penge. Men fik du 90.000? Ja, nu har jeg næsten 100.000. Men havde du så meget før, da du købte dem? Jeg havde lidt mindre, men de er nok stedig værdi. Er de stedig værdi? Hvad er det for noget? Hvorfor er alle mine køllemænd over ved dig? Det er mine køllemænd. Finder med dem ikke i det. Jeg havde dem med hjemmefra. Nej, du havde ikke en herre køllemænd med hjemmefra, det ser jeg bare. Det er mine køllemænd, jeg havde med hjemmefra. Okay, hvorfor jeg har nogle køllemænd henne? Jeg laver bare en zoologisk have herovre. Så kan du bare stå derovre med din israelsk militær derovre, der laver mand nu. Det hedder det der kampsport, de går til. Krav Maga, ikke også? Du siger bare til, hvis du vil have hjælp af Alien Gamings. Hjælp! Okay, jeg kommer. Jeg har den her. I got this. Sådan. Det er snyd. Jeg fik ikke pengene, så det er rigtig snyd, ja. Kunne du tænke dig til Alien Gamings zoologisk have herovre, kan du give? Yes. Om 15 sekunder vil jeg gerne. Jeg fortsætter med min zoologisk havemur. Jeg har altid været en zoologisk havemur. På et tidspunkt var den måske en anti-Comkeen-mur. Nu er det en zoologisk havemur. Jeg kommer nu. Så er der bare alt muligt varulve herinde. Har du husket at betale en tag? Jeg kan stadig fjerne dem alt muligt. Du skal ikke fjerne dem! Er du i build mode? Er derfor, der ikke nogen, der angriber dig? Ja. Det er snyd. Ja, nu sætter den til. Nu skal du se. Nu går zoologisk have mega meget amok her. De gør ikke noget som helst. Jo, de gør på at se, de står og knurrer. De knurrer. Det er mig, der gør det hele, mand. De gør zero, din ting. Hvad er det for en skrald zoologisk have, den her? Zero gør de. Det finder jeg med ikke i, det her. Ses åndssvag hunde, mand. Comkeen, der er faktisk en boss her et eller andet sted. Er der en boss? Ja, vil du se? Jeg var her engang i hvert fald. Men man kan kun se den, hvis man fjerner sin nuke. Sådan er reglerne. Det er ikke meget at lave om. Jeg fjerner ikke min nuke. Sådan er reglerne, så kan du bare ikke se bossen, jo. Jeg kan godt se bossen. Du kan ikke se bossen. Han er lige her. Oh yeah! Oh, der stopper jeg. Okay, det bliver klippet fra, det der. Det var overhovedet ikke sjovt. Ikke kom over til mig. Hvad laver du? Ses. Hvad er det, du brugt? Det var ikke mig. Hvad er med tavle, det der? Sådan, du ses. Kan ikke bare komme der i din boble. Jeg kan ikke gøre noget. Det lyder virkelig meget som et Comkeen-problem, det der. Sådan der. Okay, så er muret inde totalt beskyttet, men nu kan jeg så heller ikke komme ud igen. Alien, han er for dårlig. Okay, nu går jeg Star Wars. Du må ikke gøre Star Wars. Det snyder, når du har en boble. Tju! Tju! Hvad er det her?
Total Star Wars. Prøv at se. Der kommer nogle store nogle efter dig nu, i hvert fald. Ah, jeg nakker ham bare. Det er ikke noget problem. Prøv at se. Ja, one shot. Sådan. Sådan. Intet problem for Alien Gaming. Intet problem for Alien Gaming. Du er bare misundelig over, at du ikke kan gå Star Wars. Du kan ikke komme ind i din egen base, du. Der var sådan en arena sidste spillet, sådan en fodboldarena, hvor man kunne gå ind, og der stod en kæmpe boss derinde. Jeg vil også. Det kan godt være, det er et andet map jo, det ved jeg ikke. Men sidste gik jeg herover, ikke? Og så kunne man gå ind i en arena. Ja, ja, vi tror alle sammen på det. Se, der står boss derovre! Boss! Ikke? Så skal vi bare herind, og så stod der, så er der sådan en boss, man kan kæmpe mod herinde. Åh, er det flot. Ja, det. Åh, han er rimelig stor, ham der bossen der. Okay, der er lige... Det var engang med vilje. Jeg skød på bossen, men du gik ind foran. Nej, det er der jo ikke nogen, der tror på. Seriøst. Men det er der ikke nogen. Skriv det ned i kommentarfeltet, der vi tror på Kom Kines løgnhistorie. Jeg sigtede ikke engang på dig. Du gik bare ind i kuglen. Kom Kine har gjort det. Hvad? Du kan da ikke allerede nakket ham. Jeg skulle jo være med. Jeg har nakket ham. Der er 5 minutter, til den kommer igen. Ah, fed video, mand. Jeg skød bare. Du bliver okay. Bare der. Men nu står du langt væk, så er nødt til at tale højere, jo. Kom Kine, tror du godt, jeg kan være stand-in for Yoda med det her svær? Du skal ikke stå og tage den frem lige for dig. Jeg tager den frem, hvor jeg vil tage den frem. Prøv at se. Psiu. Det gør du altså ikke. Det er jo bare et lydsvær. Prøv at se, hvor meget damage jeg giver. Prøv at se, hvor meget damage jeg giver. Jeg har væltet ham. Jeg har væltet ham. Skyd alien, skyd alien nu, så får vi et bonuspoint. Åh. Jeg gjorde 100.000 nu. Jeg gjorde det. What the crap? Men der var en boss bagved dig. Du skød mig. Det kunne jeg aldrig finde på. Han skød mig. Jeg har aldrig nogensinde kunne finde på at skyde dig, Kom Kine. Jeg sender en atombombe afsted med det samme. Det skal du ikke gøre. Nu skal vi have en meget vigtig konkurrence. Vi skal clear vores byggested der, ikke? Vi skal clear det hele, så skal vi se, hvem der har flest penge. Save. Clear. Yes. I did it. Okay. Jeg har 44.000 monetas, og det er min første dag, jeg lige startede. Oh yeah, og jeg har 125.000. Det er flot. Så jeg kan købe den her. Den er flot, den her. Så du lige, hvor stor den var? Prøv at se strålen på den. Hvordan skyder den? Prøv at se, den siger. Hvordan tager du, den skyde? Det gør den selv. Det er ikke mit gør noget som helst. Hvad har du købt? Jeg har købt sådan en lille tyk en. Så skal jeg have sådan en lang en jo. Venner. Den er det, min alle gaming. Hvis I mener, jeg vinder den her, wow. Så giv videoen et like. Hvis I mener, at Kom Kine vinder, så kommenter den her video, ikke også? Med et like. Med også det, ja. Skriv like. Oh yeah. Ja. Oh yeah. Tak fordi I så med. Hvis I kunne lide det, så laver vi like. Mere. Sagde du like? Like! Altid like. Okay, Kom Kine har sagt det. Like, og så ses vi. Hey!